Hvordan skaber vi tryghed? Både for børnene og for dig som træner. Du har et ansvar, men også en udsat rolle. Denne film giver dig nogle enkle og vigtige råd, der beskytter børn mod overgreb, beskytter dig selv mod mistanke og misforståelser, og gør det lettere at tale åbent, også i små samfund. Du finder ud af, hvilke 3 ting, du skal være særligt opmærksom på som træner, og hvilke 3 ting, du altid skal gøre, hvis du bliver bekymret for et barn. Du hører også om, hvordan tydelige retningslinjer i klubben kan hjælpe dig som træner, både i svære situationer og i samarbejdet med forældrene. Ved du, hvorfor det her er vigtigt, og hvor stort problemet faktisk er? Hvor ofte sker overgreb? Hver 5. ung i Grønland har oplevet seksuelle overgreb som barn. Det gælder både piger og drenge. Vold i hjemmet er også udbredt. Mange børn vokser op med trusler eller vold. En stor del fortæller det aldrig til nogen, måske fordi de er bange, skammer sig eller ikke ved, hvad de skal gøre. Vold og overgreb mod børn sker oftere og tættere på, end vi tror. Det kan også ramme børn i din klub. Derfor er det vigtigt, at du ved, hvordan du kan gøre en forskel, og hvordan du passer på både børnene og dig selv. Værdier og spilleregler. Overgreb og vold sker sjældent ud af det blå. Ofte starter det med mindre grænseoverskridelser, favorisering eller uklar adfærd fra voksne. Derfor handler tryghed ikke kun om at reagere på det, der er strafbart, men også om at forebygge det, der skaber utryghed eller mistrivsel. Klubben bør have klare retningslinjer for, hvordan de voksne omkring børnene bør opføre sig. Det er også vigtigt, at klubben kommunikerer sine værdier og spilleregler tydeligt til forældrene. Når forældre, trænere og bestyrelse er enige om rammerne, bliver det lettere at samarbejde og sværere at misforstå hinanden. Det skaber ro omkring børnene og styrker den fælles opgave, at skabe en tryg og udviklende klub for alle. I jeres by kender mange hinanden. Det kan gøre det svært at sige noget højt, især hvis man er bange for at tage fejl eller skabe sladder. Men netop derfor er det vigtigt at have åbenhed og klare fælles spilleregler. Åbenhed skaber tryghed, tavshed beskytter kun krænkeren. Vær opmærksom på 3 ting. De fleste overgreb begås af personer, barnet har tillid til. Det starter sjældent med vold, men ofte med manipulation og opbygning af tillid over tid. Det kaldes grooming, og det kan begynde i bilen på vej til træning, i omklædningsrummet eller på sociale medier. Her er 3 ting, du skal være opmærksom på som voksen. Alene med et barn. Undgå at være alene med et barn, medmindre det er absolut nødvendigt, f.eks. på en skadestue. Informer altid en anden voksen, hvis du skal være alene med et barn. Undgå at være alene i et lukket rum. Vælg åbne omgivelser til en-til-en kontakt. Træk jer til siden i det fælles lokale, hallen eller gå udendørs. Det beskytter både barnet og dig. Online kontakt. De fleste overgreb starter online. Reglen om ingen en-til-en kontakt gælder også digitalt. Brug åbne gruppechats frem for at skrive enkeltvis med børnene på dit hold. Tænk over billeddeling. Få samtykke fra alle på billedet og fra forældre, hvis barnet er under 15. Aftal klare regler i klubben, f.eks. ingen fotos i omklædningsrummet. Tal med de unge om risikoen ved at dele billeder privat, også med hinanden. Gode retningslinjer giver tryghed og beskytter mod misbrug. Din rolle som træner. Du er en vigtig tillidsperson og har stor magt. Den måde, du opfører dig på, også i hverdagen, er med til at sætte standarden for, hvad der er acceptabelt i klubben. Vær opmærksom på, hvordan du og de andre voksne i klubben opfører jer. Griner I af udøvere, der fejler? Skælder I ud, når holdet taber? Flirter nogen med unge udøvere? Hvad gør du, hvis en 17-årig bliver forelsket i dig? Hvis du indleder et forhold til en udøver over 18 år, har du pligt til at informere klubbens ledelse. Små handlinger har stor betydning for børns oplevelse af tryghed. Når du som træner er tydelig og konsekvent, både i det små og i det store, er det med til at skabe tillid. Når du følger de 3 gode råd,
beskytter du både børnene og dig selv, og du gør det lettere for andre at sige fra, hvis noget virker forkert. På den måde undgår I også misforståelser, usikkerhed og mistanker i klubben. Hvad er et overgreb? Nu hvor du har fået et overblik over, hvordan du kan bidrage til tryghed, vil vi kort forklare, hvad vi mener med vold og seksuelle overgreb. Fysisk vold kan være slag, spark, et hårdt greb, at blive revet i håret, spyt, alt der påfører smerte. Psykisk vold kan være trusler, ydmygelse, udelukkelse, nedgørelse eller skræmmende adfærd. Især når det sker igen og igen. Omsorgssvigt er, når barnets basale behov som mad, søvn, tryghed, hygiejne eller opmærksomhed ikke bliver dækket. Seksuelle overgreb kan være mange ting. At sende seksualiserede billeder til et barn. At vise barnet sine kønsorganer. At røre ved barnets intime områder. At føre noget ind i barnets krop. Hvad hvis barnet selv vil? Som voksen må du aldrig have sex med nogen under 15 år. Det er ulovligt, uanset hvad barnet selv siger eller gør. Er den unge mellem 15 og 17 år, må du stadig ikke have sex med dem, hvis du er træner, leder eller har et ansvar i forhold til dem. Det handler om magt, ansvar og tillid. Og det er stadig et overgreb, selv hvis den unge virker moden eller giver udtryk for interesse. Det er også ulovligt at tage, gemme eller dele nøgenbilleder af unge under 18 år, også selvom de selv har sendt dem. Hvis du oplever eller får mistanke om, at det er sket, skal du følge klubbens beredskabsplan. Det er vigtigt, at sagen bliver håndteret rigtigt, både for den unges skyld og for din egen. Hvis du som træner indgår i et personligt forhold til en udøver over 18 år, skal du informere klubbens ledelse. Det handler om gennemsigtighed og om at beskytte både dig selv og udøveren. Hvem begår overgreb? Det er sjældent, man kan se det på folk. Overgreb bliver ofte begået af personer, som barnet har tillid til, måske en barnet ser op til, eller en, der virker hjælpsom og tillidsvækkende. Det kan være en voksen, men også et andet barn eller ung i klubben. Kig ikke efter overgriberen. Kig efter barnet. Hvis du bliver bekymret. Nogle børn har tydelige tegn, f.eks. blå mærker. Andre viser det i deres adfærd. De bliver mere stille eller mere udadreagerende. De virker klynkende, vrede eller ekstremt pligtopfyldende, trækker sig tilbage, ændrer adfærd. Måske tænker du, det er ikke min opgave, men det er det. Du behøver ikke at være sikker. Det vigtigste er, at du handler. Her er 3 ting, du skal gøre, hvis du bliver bekymret. Mød barnet. Giv barnet tid og opmærksomhed. Spørg, hvordan det har det, uden at presse. Gentag barnets egne ord, og lad det tale færdigt. Ros barnet for at sige noget. Forklar. Det her skal jeg hjælpe dig med. Det er en hemmelighed, vi ikke kan have alene. Her er et eksempel. Du står tilbage på træningsbanen. Et barn kommer hen og siger, jeg vil ikke hjem. Gentag barnets ord. Du vil ikke hjem. Fortæl mig om det. Vis, at du kan tåle at høre det. Barnet siger måske, fordi onkel kommer på besøg igen. Du spørger ikke, hvorfor er du bange for onkel? Du gentager, du vil ikke hjem, fordi onkel kommer. Barnet kan svare, onkel laver verdens dårligste pizza. Eller, onkel beder mig om at røre ved ham. Læg ikke ord i munden på barnet. Anerkend og fortæl, at du vil hjælpe, men at I ikke kan holde dette hemmeligt alene. Husk, børn lyver sjældent for at skabe problemer. De lyver for at slippe ud af dem. Søg hjælp og råd. Er du i tvivl, eller har du hørt noget alvorligt, så bør din klub have en beredskabsplan, som fortæller, hvad du skal gøre. Du kan også tale med en anden leder i klubben, meget gerne en fra bestyrelsen. Kontakt en rådgivningslinje anonymt. Det kunne være Tusanka. Det er bedre at spørge en gang for meget end en gang for lidt. Og det er vigtigt, at du gør noget. Reager. Har du mistanke om vold eller overgreb, skal du kontakte politiet. Ved omsorgssvigt eller mistrivsel skal du kontakte kommunen eller socialforvaltningen. Du kan melde det selv
eller gå gennem klubbens ledelse, men du har personligt ansvar for, at noget bliver gjort. Som træner har du skærpet underretningspligt. Det betyder, at du er juridisk forpligtet til at underrette kommunen eller politiet, hvis du har mistanke om overgreb, vold eller alvorlig omsorgssvigt. Klubben bør have en beredskabsplan, du kan følge. Spørg bestyrelsen, hvis du er i tvivl. Hvis du bliver bekymret for et barn, skal du altså møde barnet som en tryghedsskabende voksen, søge hjælp og råd og reagere. Det kan være svært, men børn har brug for voksne, der tør stå i ubehaget og tage ansvar. Tak fordi du tager ansvar. Og tak fordi du er med til at gøre din forening til et trygt sted for børn.